benyttet i forbindelse med forsikring af ejendom. De benyttes i forbindelse med ejendom. Det er altså benyttet til udregning af boligsikring og rigtig mange ting benytter i digitale dage. EU tager ikke godt nok imod de børn, der uden deres forældre flygter fra krig eller uroligheder i deres hjemland. Det konkluderer en ny rapport. Det erkender EU's kommissær for indre anliggender, Cecilia Malmström. Hun har i dag fremlagt en evaluering af EU's handlingsplan for uledsagede børn. Vi er langt fra at have løst problemet, så vi kan give børnene en sikker opvækst. De kommer til Europa med store både psykiske og fysiske men, og vi har et stort ansvar for at tage os af de her børn, sagde hun på et pressemøde i Bruxelles. Det er en rigtig god idé at lede folk ind på en liste over... Næste rytter vi gerne vil se på banen, det er start nummer 14, Natalia Ekstrasitz, Speedy. Start nummer 15, Agnes Ede, Bæk Hansen, bedes også klar i snus. Og start nummer 16, Amalie Kønig, bedes også klar på opvarmningsbanen. Siger Falsk IT-direktør Torben Broberg. Det er omkring skole, læsesider eller fejltagsninger, som du siger. Det er en god måde at...